Ja, det er 10. marts. Det er den sidste weekend, hvor jeg regulerer grave. Og det er lidt frost. Vind fra vest. Ikke særlig meget. Så vi må prøve at se. Men jeg er i skjul. Herhen. Giver vi så ind i skjul. Det er lidt svært at se, når det er så mørkt, men det er indtil der i hvert fald. Og så har jeg min ul deroppe under, som han så er blevet døbt. Den var rigtig godt. Og hun i den et eller andet sted, det er lidt for meget at se. Så har jeg lidt krav liggende herude. 5 stykker. Og når jeg så fik skudt et par krav med, så skal vi selvfølgelig have multiflap op. Ja, så vi prøver.
Så er der 2. Nu har vi jo ham hen. Marty, kom plads. Kom plads, kom her plads, kom plads. Og sæt. Så her igen. Jeg læser ind. Jeg hæve et støj, hvis jeg kan finde min kamera. Jeg skal det ind i her. Der har vi en. Hvor er anskudt, den blev lige Marty til at hente. Marty, hvor ser jeg på? Ja! Den er kommet lige her, men den var skørt i en pløjmark, og så har den ordentligt trykket sig. Så jo godt, den gemmer sig nu. Men Marty, kom. Så her ser jeg på det. Ja, ursøgen. Hvor ser jeg på den? Ja, så er jeg på den. Det var godt. Ja, kom simpelthen der. Hold fast i den. Ja, hold fast i den. Kom plads med den. Kom. Apport. Nej. Se ikke. Han kræfter den allerede der. Der er ikke meget for at tage den, når det ligger sådan. Hvad fanden kan det være? Se, hvor den slag ned i den. Rigtig god. Det er rigtig godt. Så det er lige ned. Og lige zoome lidt ind. Så den kommer igen. Nej. Nu blev de træt af det, og så nu fløj de vige, men de er helt ned i hovedjorden. Bada bim, bada bum. Der er en mindre af dem.
Bada bim, bada bum. Der er en mindre af dem. Det var ellers 2 vej, men kunne ikke lige få øje den anden. Så fik vi da lige hund til hente den derude. Det er lige god at skjule. Lægger så lige her. Marty, kom. Ud af porten. Godt. Og kom plads, mand. Super. Det var så fint da. Godt, så ind i skjul. Gå så. Ja, gå så. Ja, så gik det andet kamera lige ud. Det kan ikke holde strøm i den kulde her. Så. Super. Og det her oppe på den. Kom, hop. Hop så. Ja, afsøg den. Ursøg. Ursøg. Ja, det var godt. Kom plads, mand. Kom plads, mand. Kom. Op på den. Ja, det var godt. Så kom plads, mand, der. Nej, på den så. Kom. Op på den. Det er for den ikke er helt død. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan godt se, det er en lidt vibåndet, kan man sige. Det bliver 3,5 om morgen. Sådan det. Men det kan I godt se. Dem skulle jeg hver eneste år, nogle af dem det er vibåndet. Det. Så. Men den kom fint. Gør den godt nok. Det er godt, hund. Nu går du rulletage så er på den. Den er død. Giv du ikke. Ind i skjul igen. Det har vi jul. Og nu var meningen, så jeg ville have multiflap på, men ja. Jeg skulle ikke få dem med. De ligger desværre derhjemme. Og kugelure. Det var jo dumt. Men hvad? Men multiflap, de plejer altså ved gå og have dem liggende, stående stykke ud over mark. Det er også et rigtig godt blikfang, de kan se, at de bevæger sig derude. Men det skulle ikke være. Vi i tekst. Jeg ikke til at skyde gennem det træ der for helvede år, mand. Nå. Den slap med forskrækkelse. Skulle nok have taget den herude først. Men jeg synes, jeg skulle lige den var lidt la ude. Men jeg tror sgu den så med lidt herinde. Tjade marmelade. Marty. Der var en nede du. Sådan kan det gå. Og ved I hvad? Sådan gik det.